Hej folkens. Så tænker jeg, at jeg kunne lige så godt lave den første video nu. Og det er sådan, jo, man kan godt kalde det, jo, det er en haul, fordi at, kan man godt, det ved jeg sgu ikke helt. Det er fordi, det er mine forældre, der har købt dem til mig. Og sådan nogle ting. Så jo, jeg vil nok kalde det for en gift haul. På en måde. Fordi nu tænker jeg, nu kunne jeg lige så godt lave noget. Som I kan se, det ved jeg, jo, det kan man nok godt. Jeg er lidt en buttepige. Desværre. Jeg prøver virkelig at tabe mig sådan ting. Og en ting, jeg synes, Danmark er selvfølgelig, altså, det er forskelligt, mener jeg, men jeg synes, Danmark er rigtig dårlig til at finde på flot tøj til større kvinder. Jeg ved, vi har Sissi. Den er super god. Jeg synes, det er rigtig fint. Men jeg synes stadig, der mangler sgu lidt noget ordentligt flot tøj til større piger, kvinder. Så lad os komme af først i den her kvalitet her. Vi prøver. Let's try. Og det her, det er som sagt alt, der er købt i England. Så, men jeg skal nok fortælle, hvilken en er fra, hvis jeg kan komme til det. Ja. Her, som I kan se, et par almindelige, sådan, lidt copy denim jean eller leggings. Det hedder jo Denim Leggings faktisk inde på nettet. Og de er faktisk super gode, og de er faktisk rigtig, rigtig fede at have på. Rigtig behagelige, og som I kan se her foran, så på den måde copy. Det er selvfølgelig ikke rigtig denim det her. Det er sådan lidt, det virker som polyester mere. Jeg kan da lige hurtigt tjekke. Det er jo ikke fordi det skal være sådan noget jo. Det er bomuld i hvert fald. Og så, ja, jeg har ret. Det er 70% bomuld, og så er det cirka 25% polyester, ikke? Og det her, det er simpelthen bukser fra New Look. Jeg vil sætte selvfølgelig hjemmesiden nedunder, eller linket nedunder, så I kan gå ind og kigge. Men super fede, rigtig flotte, synes jeg på en eller anden måde. Og så har vi det næste par her, og de er faktisk rigtig, rigtig fede. Dem her ved jeg så ikke 100% hvor de er købt og sådan nogle ting. Jo, det kan jeg godt se nu. Fordi det var ikke der, hvor jeg havde set mig. Men det er også sådan nogle her. Det er ikke denim, men det er igen det der... hvad kan man sige, altså bløde, men copy, altså en efterligning af denim. Og der er så bare 27% polyester, og så er der de der 68 cotton, så vil sige bomuld igen. Men de er rigtig fede, især farven, den er sådan grå i det. Og så er det selvfølgelig smalle her, det er jo typisk leggings. Og jeg vil selvfølgelig ikke gå totalt meget videre i det, altså, fordi det er leggings, men jeg ved, hvad det er. Så er der bare andre leggings her. Jo, jeg glemte at fortælle dig, det her, det er fra Atmosphere, kan jeg se. Og de, altså, og hvis man er en større pige, som sagt, de strækker rimelig en del. Og så er det dem her. Og nogen, der ser stjerner. Jeg synes, at de er fede. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, de er rigtig, rigtig fede. At det ikke er sådan nogle almindelige, men de har lidt pang i. Sådan, altså fordi nogle gange synes jeg godt, det kan blive alt for kedeligt. Igen, fra Atmosphere, og de koster 6 pund. Og 6 pund i danske, det er ekstremt let, altså. Så det er jo ikke, fordi der er noget i det. Så, men de er rigtig fede. Et til af de andre, de første par jeg viste der. Og så har jeg selvfølgelig den her på. Den er rigtig, skal jeg prøve at se, om jeg kan vise den.
som I kan se, der er skrift på, og den er selvfølgelig, hvad kan man sige, lidt blåsort, og så hvidgrå. Og så har jeg et par bukser på også, det er sådan nogle slap af bukser, i mørkegrå. Og de her to stykker tøj, de er købt ind i en ny look igen. Og de er rigtig fede. Jeg vil virkelig bede folk om at gå derind. Der er super tøj for større piger. Også smallere piger. Men selvfølgelig, altså det er jo nok... Det er nok en video mest altså til alle, men tøjet her, det er nok noget til de større piger, fordi at jeg, som sagt, jeg har problemer med at finde noget tøj, jeg godt kan lide her i Danmark, og hvis alle finder sig sådan noget, hvorfor har de ikke en størrelse, og ja, yeah. Og så er det de her på leggings, kan man sige, de er, som man kan se, de er sådan en slags bordeaux røde, med lidt shine ind i, og de er også fra 18/4, og de koster 4 pund. Men de er faktisk super behagelige, super fede. What the heck? Det var det, jeg lige har set den her. Jeg tror faktisk, det er mere som at få luft derind, ellers så er det for at pynte lidt. Det er ikke fordi, det har stor betydning. Så. Og igen et par bukser fra Atmosphere, som man kan se, nu går vi lidt over det vilde tema. Sådan leopard og sådan, ja, yeah, leopardbukser. Men de er så meget, altså de er rigtig bløde dem her, og det, hvad det hedder, det er så noget, der hedder viskose, jeg ved ikke lige, hvad det er. Og så er der 5% elastik i, ikke? Men jeg kan passe dem her. Jeg har ikke prøvet dem, så jeg er 100% sikker. Og så har jeg så nogle her, som er virkelig. Prøv lige at tage lidt væk her, så man kan se det bedre. Som man kan se, så er det her, det er jo så jeans. Hvor at jeg kan godt lide, at der er de her lidt lyse striber her. Jeg synes, det giver en meget pæn look. Og det igen her, det er fra New Look igen, kan jeg se. Og de her, de koster så 30 pund. Caution, står det her. Take care, some loose dye may transfer before the first wash. New Look recommend and always refer to the care label for wash instruction. Do not rub isolated stains. Wash inside out. Så det vil faktisk sige, at du skal vaske sådan her på vejen. Men som man kan se her, så har vi her, så man lige kan tighte, og så er de jo sådan tighte hernede. Men de er rigtig, rigtig fede, synes jeg. Meget god. Og her kommer vi lidt tættere på. Og den her har jeg så 2 af. Det er bare forskellige farver og motiver. Som er en sweater, som man kan se med en guldørn på. Skal jeg se, om jeg ikke kan komme lidt længere ned. Sådan der. Jeg synes, den er rigtig fed, og den er faktisk rigtig behagelig stof. Det er ikke sådan noget der krasser eller noget. Og det er så igen fra Atmosphere. Og den kan jeg faktisk godt lide. Jeg synes, den er fed. Og så går vi over til en anden en. Jo, det var det, jeg sagde. Jeg har 2 af dem her. Den ene, den ligger så inde på min værelse. Men den er hvid, og der er i stedet for det her med en ørn, så er det et kors, der er på selve frontsiden. Og så er der den her, hvilket jeg synes er super fed. Igen, det er det der med tøj til lidt større piger, ikke? Det er de ikke så gode til i Danmark, synes jeg. Så vil jeg lige vise her først. Her oppe ved skuldrene, der har vi sådan et blomstret mønster.
plus sådan nogle små, ikke pigge, men sådan nogle små, skal man sige, små metalting der på. Den er gennemsigtig, ja, men det er heller ikke, altså man skal have et eller andet indunder. Som man kan se foran, så er den lidt kortere end bag til. Men super fed trøje, rigtig glad for den. Godt være, at jeg laver den her over 2. Jeg prøver virkelig at holde det til en video. Så ja. Næste, og det er igen fra Atmosphere. Yes, og den koster 6 pund. Det er bare en, jeg kan godt sige en almindelig, men fed farve. Lang trøje. Og som man kan se, ja, den er også gennemsigtig. Så gør lige den, og så skal jeg lige, altså se nu, handler den her. Så skal jeg lige finde her. Jeg har fået 2 på sko. Rigtig fede. Det første, det er dem her. Som I kan se igen, det der metal-look med sådan nogle små glitre på. Jeg synes, det er super fede, de her sko. Rigtig lækre. Jeg skal dufte med nye sko. Og så har vi dem her med noget bling bling på. Sådan en, hvad der hedder, skelethoved, der var den. Og der kan du også bare spænde her. Jeg er super glad. Faktisk er næsten, altså de begge to, men hvis jeg har ikke nogen bedre end anden. Det er bare en størrelse 40. Det er en størrelse 41. Kan du gå ned, væk fra tøj. Og så går vi lige videre til en anden ting. En anden bluse, jeg har glemt at vise. En af mine yndlingsbluser, som de har købt med. Jeg synes, den er så flot. Det dufter godt. De er en på god, men den dufter stadig godt. Det er en, igen, hvad kan man sige, gennemsigtig. Den er sådan lidt violet, lilla blå farve. Sådan lidt af en skjorte. Den er rigtig, rigtig fed. Og så har de gjort sådan, så den er bundet op her. Men den kan man jo bare tage ned, fordi der er sådan en knap. Så den er super fed. Den har jeg jo så bare selvfølgelig ikke set, hvor meget den koster. Men den er også købt i Atmosphere. Og så har vi en taske her, som vi har fået. Og den er, jeg tror den også er købt i Atmosphere. Jeg skal lige prøve at se her. Eternal. Så vidt jeg kan se på mærken. Men her der kan man se, at man har så jeg kan komme til sådan nogle riststen. Jeg ved ikke. Det må være riststen. Så det ligner noget mere Swarovski. Jeg er ikke sikker. Jeg tror faktisk mere, at det er Swarovski-sten, hvis jeg skal være helt ærlig. Men den ser som så lidt flot her. Og jeg har så valgt at have den lange her. Men som I kan se, så kan man også sætte 2 af den her. Jeg tror, jeg bliver nødt til at lave det 2 videoer. Så klik videre på næste halvdel, hvis I vil se det. Noget hvad der mere. Så